Jeg synes, jeg føler mig lidt træt efter i går. Efter at have sporet op igennem her. Men ja, der kommer nok en dagslys. Dukker op om en halv times tid. Det er Jens seng. Det er Jens himmelseng. Okay. Den her gang skal fotografen også ned. Så. Yes. Op med bladet. Yep. Tre mænd på Danga. Kom så vind. Kan vi holde den ud? Ja. Ej, hvor er det. Jeg synes, det ser farligt ud. Det er godt klatres. Det er til lang tid, men der er en del af det, der hedder objektive risici.